For os har det været relevant at tage den her debat, fordi at vi har fået en del henvendelser efterhånden omkring loungens eksistens. Der er rigtig mange, der er oprørte over, at den får lov at eksistere, og der er rigtig mange, der synes, det er lig med racisme. Vi har skabt en myte. Vi har skabt et myte om, at fordi man er en minoritet, så er man tolerant. Fordi man selv har oplevet, at man skal kæmpe for sine rettigheder imod diskrimination, for at få anerkendelse som en minoritetsgruppe, så er man fri for fordomme om andre. Og det er jo ikke et tilfælde. Min problem er, og jeg tror, at det er en problem med menneskerettigheder, og mange, der sidder måske her, det er den dilemma, det er mellem ytringsfrihed og det er retten til at beskytte andre. Den asiatiske mand kan på mange måder siges at udgøre modsætningen til den hvide mand som ideal og kulturelt ikon. Især nordamerikanske forskere har beskæftiget sig med, hvordan asiatiske mænd historisk set er blevet opfattet og repræsenteret som små, uattraktive, kvindagtige, impotente og eller seksuelt perverterede. Os, der ikke tænder på asiater, giver os anledning til at tænke over, hvad vores begærsmønstre gør. Skal vi forstå begærsmønstre som noget, som springer op af den danske muld eller fra den homoseksuelle lille mave? Eller skal det forstås som noget, der konstrueres og gives form i samspil med andre former for identiteter og andre former for inklusion og eksklusion? Jeg tror, at loungen bedst skal forstås som et udtryk for det sidste. Hun er vred på hvide mænd, der har en fetish for asiatiske kvinder. Hun er vred på hvide kvinder, der har en fetish for asiatiske kvinder. Han er vred over en generel forestilling om, at asiatiske mænd er nørdede. Han er vred over en generel forestilling om, at asiatiske mænd er gode til kampsport. Han er vred over en generel forestilling om, at asiatiske mænd har en lille pik. Det er trist. Det er trist, at sådan hjemmesider skal eksistere. Og personer, som ikke bryder sig om andre alene på grund af deres etnicitet, eller på grund af deres seksuelle orientering, eller kombination af de to ting. Men jeg har svært med at se diskriminationselementet umiddelbart i at sige lounge. Det er ligesom, at man går ind og vælger på alder. Så er man også meget diskriminerende, hvis jeg ikke lige vil hoppe i seng med en på 70, så er jeg vel også skide diskriminerende over for ham på 70. Altså, forskellen er ikke større end det. Det er det, lounges er lavet for. Det er sådan, de er ment, og det er sådan, de bliver brugt. Jeg synes, det er vigtigt, at man tænker over, hvordan vi omtaler hinanden. Fordi man kan ikke komme ud over, at der altid vil være nogle fordomme og nogle intolerance, selv i en minoritet. Altså, vil de oprette en lounge for alle mulige? Altså, det kunne være, tænder ikke på sorte, tænder ikke på grønlænder, tænder ikke på, hvad ved jeg, latinoer. Har I taget stilling til det, eller tager det sådan lidt, og så se, hvad der står på argumentet, og så vurderer vi på det? Vi tager det lidt sådan, at vi ser, hvad der sker. I kunne jo gøre ligesom Facebook, indføre kun likes, så der ikke er noget dislike. Det skal bare være en opfordring til folk, der er på de her communities. Man har mulighed for at blokere folk. Man har mulighed for at blokere folk, som man synes er racister. Det er ret vigtigt for mig, at man tager de her snakke, især i et land som Danmark, som har så mange minoriteter, som bliver undertrykt på mange forskellige måder. Men hvad er egentlig problemet i, hvis man ikke tænder på asiater? Fordi jeg tror egentlig ikke, det har noget at gøre med, om man er lille, eller om man har en anden hudfarve. Jeg tror, det har noget at gøre med, at det er en seksuel præference. Jeg synes, det er vigtigt at anerkende, at når der er mennesker, der føler sig diskrimineret imod på grund af deres race, så er det fucking racisme. Hvad er racisme egentlig, og hvad er diskrimination? Og i hvilken sammenhæng er racisme og diskrimination? Som hvid person, så kunne jeg også vælge at sige, jeg synes ikke, det er så farligt, det er jo bare en begærsamling. Men når man hører nogen, der siger noget andet, så synes jeg, man skal lytte. Man kan ikke sige, at det er upolitisk at lade den være. Det er lige så politisk at lade den være. Jeg synes, boyfriend har et ansvar i form af, at der ikke er en, der hedder tænder ikke på sorte, tænder ikke på hvide, tænder ikke på nogen anden race. Derfor kommer asiater til at ligge som taberen, kan man sige. Spørgsmål til alle asiater. Hvorfor opretter I ikke? Så hvorfor tager I ikke ansvar for det her med lounges? Så opretter selv en lounge, som hedder os, der godt kan lide asiater. Jeg forstår ikke, hvad det er for et fællesskab, man mødes i, og ikke tænde på noget. Altså sådan, hvad skulle man mødes i det fællesskab, og så være glad for ikke at tænde, eller sådan, det kan jo ikke, altså,
Det kan vel ikke gøre andet end at såre nogle mennesker, som jeg ser det. For det første synes jeg, det er fedt, at nogle af de her debatter, som florerer i homomiljøet, bliver trukket ud af sådan nettet, som meget sjældent har sådan nogle særligt konstruktive debatter, og kommer ind i et ordentligt forum, hvor man kan få nogle mennesker med, som ved, hvad de snakker om. Det, der måske er interessant, det jeg synes, den her debat skal kunne, det er, at den skal bevidstgøre. Den skal fortælle, at når det er, man udtrykker sig på den her måde, så skriver det sig ind i en større strømning, det skriver sig ind i en større historie, det har alle paneldeltagerne været rigtig dygtige til at fortælle noget om, og at det altså er en konsekvens, at man verbaliserer noget på en bestemt måde. For eksempel nu her med os, der ikke tænder på asiater, at det er jo meget evident, at der er nogen, som har nogle følelser i klemme i forhold til det, og føler sig ramt på nogle bestemte måder. Om det så netop er ikke at føle sig god nok i forhold til noget, det synes jeg jo bestemt, at man må tage til efterretning.